Skal vi gøre det allerede? Ja, ja. Og hvis du lige bukker hovedet en lille smule fremad. Nej, hvor den klør nu. Lusen, en af de frygtede og mest forhattede parasitter, vi har i Danmark. Vi skal prøve at se, hvad der sker, når man bliver bidt af en lus, når man får lus, og ikke mindst, hvordan man egentlig slipper af med dem igen. Jeg synes jo, det er helt vildt, at den der lille fætter, den har fulgt os lige siden, at vi blev dannet som mennesker. Da vi er udspaltet fra aberne og blev til mennesker, der fulgte lusen med. Og det har den været nu i 400.000 år, og den bor der stadigvæk. Hovedlusen er som fuldvoksen mellem 2 og 3 mm stor. Den har 6 ben, som hver ender i en lille klo. Kloen bruger den til at holde fast i menneskets hårstrå med. Lusen er nemlig en snylter, som lever på og af mennesker. Den lever helt inde ved hovedbunden, hvor der er en god varm temperatur på ca. 30 grader. Her kan den komme til sin fødekilde, menneskeblod. Farven på hovedlusen varierer fra let gennemsigtig til mørkebrun, alt efter om den lige har spist. Når den bider, spytter den samtidig et stof, der skal forhindre, at blodet størkner. Det er dette stof, der får håret til at klø, og det er det, Sebastian skal opleve. Altså, det kribler og krabler her. Og hvad har du? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Og det, når jeg tæller dem, Sebastian, ja, så er det fordi, at lige om lidt, der skal de dit hår alle sammen. Og så kan det jo, vi skal jo prøve, så vi kan feste dem ud igen. Ja, tak. Og tænker, det er lidt sjovt at vide, om vi får dem alle sammen med. Så jeg kommer til 21 her, og hvis vi så lige tager venner herop. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 lus. Er der lige præcis? 30 lus. Og jeg ved ikke, om vi skulle tage og sætte nogen over på dig. Skal vi gøre det allerede? Ja, ja, 30, det bliver spændende. 30 blodtørstige, meget, meget sultne lus, de skal nemlig op i din dejlige paryk. Ja, nej, jeg skal overhovedet ikke tage. Hvis du bare koncentrerer dig om dit arbejde, i stedet for at gøre det mere spændende. Og nu kan vi vinde, hvad jeg lige rejser mig forsigtigt op her, fordi nu overfører jeg simpelthen det hele her i hårpragten på dig. Og det er det der med lus. De kan rigtig godt lide at komme op i håret, og så kravler de ned til hårbunden. Og hvis du lige bukker hovedet en lille smule fremad, fordi du har sådan en dejlig hvirvel, jeg lige kan bruge til. Det var da skønt at høre. Så prøv at se her. Så tager vi lige og sætter den over. Sådan. Og så kommer lige resten med her. Ja. Nu skal du jo sidde helt stille. Jeg rører jo ikke en muskel, Jes. Jeg bukker lige hovedet lidt på dig. Sådan. Så, Sebastian. Okay. Jamen altså, jeg kan jo ikke mærke noget, men der er jo et eller andet. Jeg har mega meget lyst til at klø lige der lige nu. Kan du mærke det? Altså, det synes jeg jo, jeg kan, men det tror jeg ikke, jeg kan i virkeligheden, men jeg har jo ekstremt meget lyst til at klø lige nu. Det klør ikke, altså det klør også mit over, bare ved at se på det. Så nu kan jeg se, at de kravler ned til hårbunden, og det er formodentlig, fordi de er sultne. Ja. Nu skal de bare have sig et mundfuld mad. Nej, hvor det klør nu, mand. Ja. Det er jo og helt sindssygt. Er de faktisk... Nej, hvor det klør nu. Det var da utroligt. Det kan jo ikke, de har jo ikke bidt mig endnu. Hvor hurtigt bider de egentlig? Jamen, det ved jeg faktisk ikke, hvor hurtigt de vil bide dem. Men jeg ved, at vi har jo hævet dem ud af håret på nogle elever. Ja. Og nu har de gået nogle timer alene og kædet, så de har ikke fået noget mad. Ja. Og nu er de lige røget ned i den lækreste, fine, rødhårede Sebastian-hårbund. Og dernede, der er de altså i gang med at etablere sig nu. Kan du mærke dem? Jamen, det synes jeg jo, jeg kan. Jeg synes jo, jeg kunne mærke, men på den anden side, så synes jeg faktisk også, at jeg kunne mærke dem lidt, inden de kom i håret. Så jeg er jo faktisk lidt i tvivl, men det er meget ubehageligt. Men jeg sidder jo stille med hovedet, for at de kan have det godt. Ja, altså, fordi i virkeligheden har jeg jo lyst til at bare klø. Ja, det kan jeg godt forstå. Hvis man får lus, er det vigtigt at reagere hurtigt med både luseshampoo og lusekam. Efter en uge skal behandlingen gentages, for hvis der stadig sidder luseæg, kan nye lus jo klække ud. Hvis bare én i en klasse har lus og ikke behandler det, er der altså stadig smittefare for alle. Typisk er den største gene ved lus, at det klør. Men hvis man ignorerer kløen fra lus over lang tid, kan man risikere, at der kommer sår i hovedbunden, som der kan gå infektion i. Lusene bider og formerer sig helt vildt hurtigt, og det er dem, der lige nu sidder i Sebastians hoved. Nej, hvor det klør nu! Kan vi ikke få dem her ud af mig? Det kan vi, og jeg har faktisk taget noget værktøj med til det. Ja. Der findes forskellige versioner af dem. Ja. Men sådan det, man kalder for en tættekam eller lusekam her, det er sindssygt effektivt til det. Må jeg tage hatten af? Det må du gerne. Fantastisk. Ja, prøv lige at se her, Sebastian. Åh, bingo! Prøv lige at se her. Er der nogen? Ja, se her. Så lad os se det, mand. 1, 2. 3, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ja, det kan jo være, der er nogen, der falder ved siden af her også. Der var også en. 26. Ja, der mangler i hvert fald 3. Ja. Måske 4. Måske 4.